Åh, hej folkens! Hej folkens! Vores hoveder eksisterer ikke i dag! Vidste du, at Cartoon Network har deres egen danske YouTube-kanal? Klik her og abonner! Svend tænker nok, hey, det er da langt siden vi sidst har set Candy i Apen på den her måde her. Men ja, det synes vi også selv, fordi at vi havde faktisk... vi har ikke haft Candy i Apens pakker til Samrita i... Hvad? Det er rigtig lang tid! Et halvt år eller sådan noget. Og alligevel... Så her, for et par dage siden, der kom der en pakke til Samrita. Og det var stadig, det er ikke fordi, jeg har bestilt eller noget som helst. Det er faktisk ikke meningen, at jeg skulle modtage Candy Apen pakker mere, men... Den det har været så heldig at modtage alligevel. Altså, det var sådan et, okay, det var lidt underligt. Så derfor, så kan vi alligevel lave en video nu med Candy Apen, som der, hvor vi laver et hver os selv, fordi vi faktisk har en pakke hver. Mm-hmm. Og som altid, vi har ikke snydt, så vi aner ikke, hvad der er. Og ja... Du kan se, jeg har min pakke liggende her, men som Rita, hun har spist den, så... Ja, jeg har spist min... Det er derfor, jeg undrede over, hvorfor jeg var tyk. Aha. Nå. Jeg har min pakke. Du kan se, som Ritas mave, den får folk til at være kawainumser. Ja, det er fordi, jeg har kawainumser inde i min mave. men, lad os se. Skal vi se, hvad spændende ting der er i? Nu piller med min diller. Okay. Lad os åbne den! Skal jeg åbne nu? Ja. Ja! Åh, der er tips. Jeg kunne ikke åbne den aggressivt. Jeg åbner den bare fra den anden side. Ja! Done! Fuck! Jeg sidder med der skal pille. Du sidder sådan og åbner den på en fin måde. Ja, okay, bra. No! Nu blev den ikke ødelagt! Åh! Jeg ville vist stikke mig selv. Altså, jeg har ikke set, hvad der er i. Jeg var mega tæt på at stikke mig selv i fingeren med skalpellen. Jeg synes, det er en grund til at være emo nu. Måske skulle jeg holde mig til børnesaksen. Det synes jeg også. Er du klar, Sisk? Er du klar til at tage én ting ud? Hvad mærker du på lige nu? En pose. Der er flere poser. Er det det? Ja. Jeg kan i hvert fald mærke noget stort pose. Okay, tag en stor pose ud. Okay, er du klar? Ja. 1, 2, 3, ud! Okay, jamen det var helt, det var lidt rigtigt, det var lidt rigtigt. Også bare, der kom lidt ekstra med. Der kom lidt, det der, det ligner. Mere blå smør! Det var ligesom sidste gang, hvor vi skulle lave det der. Jeg synes, hver gang vi optager sådan nogle ting, hvor vi ikke er sammen, så er det altid dine ting, altid den smadrede det. Ja. Har du endelig bemærket en ting på den her? Hvad så? På pakken? Det ligner nærmest sådan noget, et eller andet, ja, sne eller yoghurt eller noget andet. Sejt. Ja, det ligner sådan noget på... det ligner sådan noget pulver-ish. Jeg skulle godt undre, hvis det smager af den der sodavand, som de er så tosset med ja, derovre. Ja, det skulle ikke undre mig. Er det jeg så sådan, derfor, der er sådan noget pulver. Det er sådan, når vi laver sodavand, så kommer der sådan noget hvidt pulver op på toppen. Det tager vi af og laver om til piller. Jamen, skal vi ikke prøve at starte med den her så? Jeg synes, der er en anden inde, der er en sidste ting inde i. Nej, hvad? Jeg tror, det var sådan noget chokolade noget. Candemic? Hvad er det? Det ligner hvorfor et eller andet... er der billedet af noget mexikansk, når vi har candy i Japan? Det er ikke mexikansk mad. Ja, og der er en colaflaske, der hælder cola op. Ja. Så hvad end det her? Er det sådan en colastrik? Sejt. Det lyder lækkert. Hvad end det er, det ved jeg ikke. Men hvad er det her så? Ja, det undrede mig også over. Hvad er så det? Jeg håber ikke, det er et kitsæt. Okay, hvis du ser bag på pakken, så er der sådan nogle billeder, altså noget der ligner nudler med et eller andet stads på. Skal vi lave mini-ramen? Der er også det er sådan små stykker af mad. Der er også et billede bagpå, hvor der er sådan noget, der ligner en kæmpe, kæmpe stor bar af karamel. Er det sådan nogle små karameller, det her? Sådan noget magermagtigt noget? I guess. Det kan godt være. Skal vi ikke starte med den her, så? Jo, lad os prøve det. Her er en. Okay. Jeg tror, det er sådan små karameller. Lad os prøve at åbne. I'm so excited. Okay, det er i hvert fald små karameller. Er der allerede gang, vi spiser? Nej, jeg lugtede til den. Okay. Jeg sniffede den sådan. Ja, det lugter i hvert fald af sådan noget... Det lugter virkelig meget af sådan karamel. Ja, de der flødekaramel ting. Ja, virkelig meget. Skal vi prøve? Jeg kan ikke meget sjovt. I tager da ikke meget.
Ja, blødkarmel. Det er godt. Jeg er glad for, at jeg ikke har bøjle lige på. Hvis jeg havde togskaller lige nu, så var de smadret. Fordi de sad virkelig godt fast i tænderne. Jeg har bare et problem det der med min tunge og det der. Det er rigtig godt. Smager bare helt almindelig flødekarameller. Den bliver tømt. Det minder rigtig meget om... sådan der. Du kan ikke bare slutte en sætning sådan. Den minder meget... Jo, jeg kan. Den minder meget om, du ved, Vertus original. Det der, man kan få sådan nogle... man kan få sådan nogle karamelversioner. De minder rigtig meget om dem der. Jeg synes, de minder om de der... De der runde nogle runde bolcher. De hedder noget med Q eller sådan noget. De der guldagtige pakket ind. Flødetabletter. Det kan godt være. Ja, det er Evers eller et eller andet, det hedder det. Og så er det flødetabletter. Det minder, ja, det minder om det der, ja. Så jeg ved godt, hvad du mener. Det smager ret godt. It's good, it's good. It's good, it's good. It's good, it's good. Jeg måske gøre lidt snyd med det sådan en flødekam, eller ikke det sådan et. Hey! Hvornår er det ikke godt? Jeg har ikke spist det hele færdigt. Når du har den stadigvæk? Du har fast i tænderne. Så den er bare ved nakter. Hvorfor lader du en stol? Fordi jeg lige sætter lys til herinde. Sådan der. Det kunne jeg altid godt gøre, mens jeg ventede på dig. Så kunne jeg lige have lidt overlys. Jamen, hvad skal vi gøre, imens vi venter på, at Samaritan, hun er ved at blive dræbt i en flødekaramel? Jeg håber, at sin tænderne er... Altså, det her kunne jeg nå at spise to på den tid, tager at spise en. Nej, professionel slikspiser, ligesom du er. Jeg er da ikke professionel slikspiser. Jeg tror også bare, problemet er, at jeg ikke tykker den nær så meget, som du gjorde, måske. Jeg gik måske lidt amok. Jeg har ret ondt i tungen, så det er sådan lidt det der med, at det gør lidt ondt at spise det. Du burde give nogen til min bror. Jeg tror godt, han godt vil kunne lide dem. Ja, de smager rigtig godt, dem der. Jeg kan godt lide dem. Ja. Okay. This. Ja, this. Den tænker jeg virkelig også, hvad det er for noget. Jeg er 100% sikker på, at det er det der blå sodavand, som de også godt kan lide i Japan. Som vi altid får. Det må det næsten... Wait. Hvad så? Bemærk, hvordan pakken er. Den viser, en af dem bliver knækket i to. Og så nærmest, du ved, sådan... Du ved... Dissolve-agtigt. Hvad er det, man skal gøre med dem? Tror du ikke bare, de opløses i ens munden-agtigt? Men prøv at tænke, hvis det var sådan noget, like, prop i vand, sådan lidt. I don't know. Okay. Altså, det kunne også godt være virkelig ulækkert, ikke også? Men prøv at forestille, hvis det her, ikke også? Ja. Det var sukker. Jamen, eller det var sådan noget snatch, man fik ud af dem her. Okay, de er sådan... Fancy, jeg tror... Jeg tror, det er en stor firkant, vi har fået i den her paksisk. Jeg tror, det er fabriksfejl. Jeg regner med, at de var runde. Jeg begynder mere og mere at tro, at det her det er noget, du propper ned i glas vand. Så kunne de godt have skrevet det på dansk. Nye. Yeah. Lol, det er ligesom... What? Det er ligesom medicin. Så vi har fået medicin. Okay. Der må der være en grund til, det pakket ind på den her måde. Det er fordi, at når man tager brug til lufthavn, så skal man tro, det er medicin. Ikke? Jeg kan virkelig bare godt vide, om der er noget, man skal gøre med dem her. Ja, eller bare, du bare skal åbne dem sådan det var, her. Det var det der med, på det, der er det der billede, ikke? Så det var, man tænker sådan, at det, du lige sådan pakket ind som noget, der sådan, du ved... Altså, jeg kan bekræfte, at de lugt. Lol, der er en glad smag lige på dem. Er der det? Kan du se det? What? Det er da ikke på min! Produktionsfejl! Kom på hvad, du har lige vundet en... du har lige vundet svisk, garanteret. Hvor på ting, hvis jeg sådan... Jeg se, der er en ud af en million til overhovedet får sådan en smiley altså, her. Der er et eller andet billede på her, der kunne ligne dig der med en smiley. Er det specielt, end jeg har fået? Aner det ikke, måske. Det kunne sejt, hvis det var. Ej ja, prøv at tænke, hvis jeg har fået sådan en special edition eller sådan noget, så kunne jeg sende den til Japan, og så kunne jeg få 1 million. Yen. Yen. Yeah. Jeg kan lige begge sige yen. Okay. Er du klar? Ja. Okay. 1, 2, 3, nu. I like this.
Et skud. Og jeg kan bekræfte, at de smager af de der blå sodavand, som vi altid får. Ja. Men de smager også af de der slikhalskæder. Ja, det gør de faktisk lidt, ja. De er faktisk virkelig gode. Jeg undrer mig stadig over, hvorfor de pakkede den på den her måde. Men... jeg ved altså, godt, de nok har holdt den tørt, men der ville den her da været nok. Men i hvert fald... men jeg tror egentlig bare, det er så praktisk, hvis man bare gerne vil have dem i tasken. Det kan være, at folk over i Japan er så junkier oven for det her slik her. Men det er bare sådan et, åh, det er mit medicin. Åh, jeg vil tage en til. Åh, ja. Åh, så den har ikke nogen glad ansigt. Men jeg har ikke nogen glad ansigt. Bare vent, som du har lige mistet millionen. De million igen. Jeg håber, din million smagte godt. Næh. Det smager fint. Det smager rigtig godt. Jeg kan godt lide dem. Jeg synes faktisk også, det er ret praktisk, de er i sådan nogle her. Bortset fra, det ligner medicin, men jeg synes, det er praktisk. Ja. Hvis jeg bare sammen vil have dem i tasken eller sådan noget. Men, altså, jeg synes, ja. I hvert fald, den her, jeg synes i hvert fald, at den her smag, ikke også, Sisk? Ja. Vi har oplevet den her smag i så mange forskellige konsistenser, og jeg synes, det her er nok den bedste måde. Det er i hvert fald en af de bedre af dem, ja. Ja. Der er det helt ufatteligt, hvor vildt det er med den smag. Det smager godt, men ja, jeg vil stadig gerne smage sodavand. Det vil jeg også gerne. Hvorfor kan de ikke sende sodavand eller andet? Fordi det er sådan et... sådan er, at der er folk, der står ude, der tænker, at de ikke forstår os. De forstår ikke vores frustrationer over, at vi gerne vil smage sodavandsmission. Men de kan ikke forestille sig, hvordan de her smager. Ja, fordi det smager... det smager virkelig meget de der halskæder. Ja, virkelig de der... meget. Ja. Og det virker bare som en mærkelig, sådan en lidt sjov smag til noget slik. Sodavand. Ja. Jeg vil ikke gerne smage det. Det vil jeg også gerne prøve. Men, der er noget collage her, der lyder spændende. Den her lyder rigtig interessant. Jeg er stadig også idé flip over den mexicansk mand, når det kendte Japan. Ja, det undrer mig også over. Det værste er, at hele designet fra den er jo nærmest som om, det her det er en cola. Ja. Hvad end det her er. Er du klar? Åh, det er sådan, der kan lukkes igen. Det er i hvert fald virkelig meget cola. Åh, det er små vingummier. Ej, jeg synes, det... I starten lugter det af cola, men jeg synes bare, hvis man bliver ved med at lugte det, så lugter det af prut. Jeg vil sige det samme. Det lugter af prut. Jeg har præcis den samme tanke. Vi har fået prut på slik. Vi har fået brudt på Ej, hvor nederne vi sidder og tænker det samme. Det lagde virkelig meget brudt, det her. Skal vi prøve? Det var lækkert. Skal vi prøve? Okay. 1, 2, 3, nu. Men det smager ikke af brudt. Det kan vi jo vel sige. Jeg vil ikke vide, hvad prut smager af. Det vil jeg heller ikke. Jeg tror ikke, det smager. Det smager faktisk godt. Den starter ud med at smage lidt sødt, og så begynder den at smage kraftigt. Surt? Ja, den smager surt bagefter. Det her, det er stort set bare de der Haribo cola vingummier med sur smag rundt omkring, fordi der er det der... ja, det der hvide snask, der er det altid det der, der altid er surt i slik. Jeg hader, når det sukker der rundt om, det er ulækkert. Ja, det er klamt. Det er ikke så lækkert. Det er lækkert, når det er sådan surt snask. Ja, det smager faktisk virkelig godt. Det er faktisk ret god, dem her. Det er stort set bare cola-vingummier. De smager lidt af de der billige cola-vingummiflasker. Ikke de dyrere, men de billigere. De der typiske kopimærker, der er. Den var sur, den der. Men husk, hvis I får sådan nogle her, lad være med at lugte til dem. Det kan være en kommende stinkbombe. Den lugter brudt, ja. Det lugter virkelig specielt ned i den. Det er godt. Det smager godt. De er mega sure i starten. Ja, nogle af dem er virkelig sure. Jeg elsker surt. Det er næsten værre, de der Haribo nogen. Jeg elsker, når slik starter med at være surt. Mhm. Og ved man så bare, at man ender med at spise for mange af dem, så får man næsten dårligt. Åh, det sviger! Så jeg skal ikke der har mange sår i munden, jo! Du ikke holde dig fra sådan noget her. Jeg har et lille minisår åbenbart på min
på mine læber, jeg ikke vidste, jeg havde. Og det sviger bare. Ah. Hold op. Åh, oh, så skø. Du skal i hvert ikke have hele posten den her med det samme. Så er din mund godt smadret. Den er i hvert fald mega syrlig, det her. Men det stiller ret lækker, faktisk. Det smager rigtig godt, men husk ikke at smadre din mund. Og husk ikke at lukke til pakken. Når det er åbent, så lukker den bare på. Det var sådan. Men vi er faktisk nået til det her tidspunkt i Candy Japan, hvor vi skal til at afgøre, skal det her til Danmark live? Yes. Og jeg synes bare, vi skal tage den i rækkefølge. Ej, hvor er det mærkeligt, det der. Nej, please sig ikke det. Jeg har sådan lidt en mærkelig fornemmelse rundt om ved mit ene øje. Nej, synes, skal der farvestoffer, du ikke kan tåle i den? Please sig, jeg godt kan tåle lidt farvestoffer, og derfor så bliver jeg lidt ked af det, fordi jeg har lidt idéen, at jeg begynder at stå klø rundt om øjnene lige nu. Nej, synes. Jeg har vist fundet ud af før, at det er de brune farver, jeg reagerer på, tror jeg. Ej, det er noget! Glad for, at du ikke reagerer på mig, så. Du er ikke farvestof. Jeg er brun. Du er chokolade, det er noget andet. Jeg er sammen med. Yes. Jeg er sammen med chokolade. Men skal vi starte med, hvad for en starter vi? Yes. Den her. Altså, det var den, vi startede med. Kan vi sige, why not? Det er allerede Danmark i forvejen, pretty much. Jeg vil også være at sige, det er noget, der er i Danmark, så det er sådan, og det smager godt. Okay, det siger lidt sig selv. Det smager rigtig godt, den der, de her dejlige, lækre spise. Så, ja. Hey. Get here, whoop, sådan der. Eller du er like, whee! Sådan er nu til Danmark. Ja, nu er det i hvert fald. Så lad os tage den. Yes. Her. Oh, den er. Yes. Den yes. Ved jeg faktisk ikke helt. De smager faktisk okay, dem her. Jeg vil sige, okay, du starter med at sige din mening. De er en lille bit smule specielle, måske. Hvad gør man specielle? Det er meget nemt at sige, det er bare smagen. Det er smagen. Men det er den mest lækre af de her typer, jeg har smagt, indtil videre. Fordi mange af de andre, vi har haft af den her type, der har været meget tit sådan noget med, at du ligger den på tungen, og så siger den bare, sådan bare en stor omgang splat i munden på dig. Det er ikke så lækkert. Dem her, det er faktisk lidt ligesom i de der halskæder der, så. Ja, og det går ved, ja, det er faktisk rigtigt, at du siger det der, men de her, de smelter ikke instant i munden, det gør alle de andre. Ja, den gang, vi havde det der samlesæt der, hvor man selv skulle lave dem der, det blev overhovedet kort, måske, det værste, at ingen gang efter vi havde ladt dem ligge og tørre en hel dag, blev de ingen gang super hårde igen. Så det er faktisk det er nok det bedste af dem, vi har haft indtil videre. Så hvad vil du sige? Altså, det er anderledes end alt andet i Danmark, og det smager egentlig okay, så. Det tager sig, at vi kommer til Danmark, ja, og det synes jeg også, de skal. De smager faktisk rigtig godt. Og det her, det viser sig så lidt vejen hen til en af de her tidspunkter, hvor der ligesom er en af de her mærkelige episoder, hvor vi faktisk ender med at sige ja til det hele, fordi den her vil jeg også sige. Ja, den vil jeg også sige. Den her må også gerne komme til Danmark, den skal lugte bedre. Bare lige med en advarsel, hvor der står advarsel, lugter og prut, når man åbner. Ja, nemlig. Den er lidt speciel lige i starten, når man lige har haft den åbnet, når den har været sådan lukket. Den har sådan et indlukket lugt, men ellers så smager det rigtig godt, og så håber jeg, at jeg kan tåle den. Og så er det også ekstremt sure. Jeg synes, min tunge stadig føles lidt halvsyrlig efter, om de er. Jeg synes, de er mere sure, end de der, man i forhold til de der sure stjernemix, man kan få med hajer. Så de har meget mere sure. Jamen, det er også derfor, det er faktisk rigtig, rigtig gode, dem her. Dem kunne jeg godt lide. Mm. Den vil jeg i hvert fald helt klart sige. Get your ass to Denmark. Yes, uden at lugte. Ja. Det var faktisk bogstaveligt til at get your boot over to Denmark. Exactly. Ja, faktisk. Det vil jeg også gerne sige. Så ja, igen, det her er en af de få kendte i Japan, hvor vi får bare for det der mest simple slik, som hvor det hele bare skal komme til Danmark, fordi det smager godt. Ja, hvor det ikke er sådan noget mega specielt noget, såsom ja, chips med chokoladesmag uden. Det var faktisk ikke så lækkert. Det er bare lidt specielle. Det er dejligt nok at få sådan noget her. Jeg savner måske at få noget chokolade og sådan noget. Jeg kan rigtig godt lide Candy Apple chokolade. Så kan jeg i hvert fald hente til, at der en senere episode kommer til at være noget chokolade, du rigtig godt kunne lide, som kommer i en ny version. Men det finder vi ud af i en senere episode. Så ja, folks, vi vil egentlig bare gerne sige rigtig mange tak for at se med. Ja, og vi er meget ked af, igen, at I kan se vores ansigter, men
Sådan er det. Der kommer nok ikke til at være mange andre Candy Japan, der er på den her måde her, fordi resten nej, jeg tror bliver også, nok... det her bliver nok den sidste, altså, sidste Candy Japan, hvor man ikke kan se vores ansigter og sådan ja, noget. Ja, hvor vi ikke sidder sammen og laver det. Men sådan er det, når vi ikke sidder sammen, så er vi ligesom lidt begrænset til, hvad vi kan lave. Hmm. Men vi håber i hvert fald stadig godt kunne lide videoen, og I måske kunne sætte jer ind i det her slik og sådan. Så ja, vi vil egentlig bare gerne sige rigtig mange tak for jeres med, folkens. Og ja, bye bye!